Ja, hvor tænker han svar på, hvor det er? Mand, du har mere end andet siden. Ja, det er for mørkt med dig. Den har jeg en tid i halvdagen, så tager jeg det. Jeg får jo via en minut før, men så kommer jeg ind og siger, at det han godt, at han synes, det var god. Er det hvad, du også har? Ja, det er jo ikke meget. Ej, det er trods alt, det er en ting. Jeg skulle faktisk stå her.